Hej, velkommen. Jeg spiller et spil, der hedder Tactical Intervention. Det er et spil, der i øjeblikket er i lukket beta, og så har jeg været så heldig at kunne spille det. Okay, jeg har aldrig prøvet det før, og jeg har heller ikke læst sådan, om hvordan man styrer, så det er lidt nyt for mig. Men det er vist ham der var med til at stifte Counter-Strike, der har lavet det her, og ja, der er allerede startet af det højt. Så vi tager det lige lidt ned. Jeg ved ikke musik. Sådan der. Hvilket hold er vi på? Okay. Der kigger vi lige control. Nej, hvad? Keyboard. Nej. Hov. Nej. Sådan der. Nå. Air support. Hov. Så ved vi eller da at det er sådan man gør. Den der. Ready. Det ser sådan lidt sødt ud. Ja, jeg skynder mig lige hurtigt. Og sæt lyden hernede. Ja. Det ser, eller det er sådan en standard grafik på en måde. Vi har fået sådan nogle gratis spil. Ellers ser det okay ud. Og der er allerede en modstander der. Fint. Ja, det var så en modstander. Så ved vi allerede det. Det er sådan lidt ligesom Counter-Strike. Og så spurgte man ligesom i Counter-Strike. Hov, sir. Nå, der. Hvis I gerne vil vide, hvor man kan få det her spil, så sætter jeg et link nede i beskrivelsen. Så det kan I trykke på, og så skal I lige oprette jer inde på en side, og så kan I få en kode. Der var kun 500 koder i alt, og der er sådan 300 tilbage lige nu, eller sådan noget. Jeg kan ikke 100% huske det. Undskyld, hvis jeg ikke taler sandt her sådan rigtigt, men det er det, der er tilbage. Og så er vi i gang med en ny runde. Jeg forstår egentlig ikke helt, hvad man skal her. Men altså, det ser lidt sjovt ud. Nå, så trykker. Shit, lortehund. Se. Sådan der. Så har vi healet ham. Wow. Men jeg tror det bliver sådan et spil, som så kommer til at koste penge. Det gør det jo nok selvfølgelig, når det er beta, men alligevel. Jeg tror det er sgu lidt højt. Eller det er godt nok. Det er højt, men det er lidt for højt. Hvor smart. Så kan man kun se fra sit eget hold. Og dernede, hvor der står det der Ice9 navn, der kan man godt se, det er skriften fra Counter-Strike. Og det minder lidt om Counter-Strike. Ikke så meget. Men det gør det. Jeg skulle prøve en anden class end den der. Og jeg fik et kill. Vi prøver den der bomb carrier. Sådan der. Så A, B der. Nå. Det var det. Jeg er klar. Lad os da håbe, at vi kommer i level.
det gør vi nok ikke, men lad os ud. Ja, okay. Så kigger vi lige her. Wow. Løb. Af hvad man sådan kan se, så ser grafikken okay ud. Det er ikke den bedste grafik, det er heller ikke den dårligste. Det er heller ikke den bedste, jo, lidt skyggen. Ellers ikke. Så. Nå. Hvad? Der fik vi en præstation. Prøv at gå tilbage til lobbyen. Nej, vi bliver her. Så spiller man sådan normalt det. Jeg tror der er 2 runder, så vi ses næste gang. Press T. It's not letting me. I think it's a glitch or something. Fuck. Wow, det er nice. Så går mappet sådan i stykker. Det synes jeg er sådan meget fedt nok. Vandt vi det hele? Ja, nej. Nå, det er runde 2. Tæft. Wow. Der havde jeg lige caps lock på, men man trykker enter for at skrive. Det er altså fundet ud af. Så jeg kan prøve at finde ud af, hvad man knifer. Q, så læner man sig sådan noget til højre, og E til, omvendt. Q til venstre, og så E til højre. Men man kan ikke sigte. Det er noget lort. Og så ruller man musen op for at få ens pistol, og ned for at få ens maskingevær, eller hvad man nu har der. Og der er allerede en modstander. Hvad? Er det? Ja, det er det. Så tager han bare med et kill. Det er dårligt. Det er dårlig stil. Pis. Så kunne jeg åbenbart ikke skyde mere, så prøv lige, eller jeg vil lige prøve at gå herud. Og så får man XP, og så kan man komme i level. Nice. Inventory. Der. Nej. Den gider ikke. Ser okay ud. Nå. Der er nogen, der er i højere level end mig her. Leave. Team Deathmatch, ja. Er der nogen enten ikke? 200 kills.
Der skyndte vi os lige ind. Okay, ready. Nå. Så venter bare på, at den er kommet ind. Butik. Nå. Black market. Nå. Okay, fedt. Men jeg har ikke mange penge, tror jeg, eller hvad? Jo, nej. Nå, game points. Nå. Så. 3, 2, 1, 0. Jeg har på fornemmelsen, at det her bliver et gratis spil, men det virker nu meget fedt. Det klør. Nej. Pis. Nå. Det var 2 mod 1. Hvad skete der? Nå. Så var min holdkammerat døde. Men den reloader ikke sådan helt selv. Der skal man trykke R selv, før den gør det. Det er vel også sådan lidt realistisk, at den ikke selv gør det. Og er du gal, mand? Jeg kan ikke dræbe nogen. Op. Så kigger vi lige. Han har en sniper. Ja, wow. Der. Så er vi klar. Der er en derinde. Ja, det kan man ikke sige, jeg er god til. Det kan man ikke. Men 3 mod 1 til. Gå stille op ad trappen her. Der fik vi 3. Nej. Der er dræbt nogen på det her lortehold. Nå, så det er dem, der har flest XP, eller der får flest XP, som på højeste listen. Så har man en kniv. Tja. Man kan vel kalde det efterfølger Counter-Strike. Men man kan ikke kalde det en efterfølger, eller sådan lidt.
Man kan kalde det en lillebror Counter-Strike. Det kan man. Nå, der risikerede vi lige at dø. Det var sgu ikke så godt. Så lad os komme i gang. Hvor? Shit. Sådan der. Jeg under med det her våben. Ikke så meget unge mere. Hvor er vi der så? Kom så. Ja, nej. De er jo 2 herude. Shit. Det har ikke ret meget liv. Så har vi fået noget liv. Wow. Nå. Okay. Hvad fanden? Okay. Lad os gå hen til det her. Vi går ind i det her hus. Hey, jeg er ved at købe et hus herovre for. Stop! Jeg er ved at købe et hus. Ej, hvor er det irriterende. Jeg skulle lige til at skrive, at jeg var ved at købe et hus. Ja. Kan jeg købe et hus? Undskyld, hvis jeg er lidt langsom til at skrive på engelsk, mens jeg siger det på dansk, men det er jeg ikke så god til. Jeg er jo kun en lille pige, ikke? Shit! Skal I sikre, at han er død? Hey, du skal ikke kigge på mig. Wow. Det er jo ikke fair, at han kigger på mig. Det gider jeg ikke mere. Fuck. Nogle der skal man passe på med at trykke quit. Der skal man trykke leave room. Det vidste jeg godt. Jeg vil bare vise jer noget, men så når man klarer en bane, så får man lidt flere penge. Og så vil jeg stoppe med at spille det her spil for den her gang, fordi det er sådan lidt sent henne på aftenen i dag. Hvad er klokken? Jeg ved ikke, hvad klokken er, men sidst jeg tjekkede, der var den sådan 11:30. Men så ses vi, og jeg... Giv et like, hvis I gerne vil se flere videoer af det her spil, og subscribe, hvis I godt kunne lide den her video. Det er kun, hvis I kunne lide den her video, eller hvis I bare har lyst. Men hej. Vi ses.